I en verden med skarpe knive og latte geværer gemmer der sig en mørk side, hvor der gambles, vindes og tabes. Det foregår i computerspillet Counter-Strike. Her har 98,5% af unge drenge under 18 år prøvet at gamble ulovligt med våben. Nu skal vi møde en ung dreng fra Tjæreborg ved Esbjerg, som dagligt sidder og gambler. Nej, det er $200 inde der, og det er $100 inde der. Kasper på 15 år er en af de drenge, der better og gambler på udenlandske internetsider. Og han gør det ofte. Det er så tit som muligt, tror jeg. Det er fra når jeg er færdig med at lave de ting, vi har, eller vi skal lave, så sidder jeg resten af timen. Jeg lægger tit, hvis jeg om aftenen skal sove, så gør jeg det også. Når Kasper better på internettet, er det helt ligesom at spille roulette på et casino. Så lander han på rød her, og så får jeg 400 plus her. Og det er ikke små beløb, han sidder og better med. Ja, det største, jeg tabte, det var $10.000 for en. Det, som Kasper og alle de andre unge spiller med, kaldes skins. Skins er udseendet på de våben, man bruger i computerspillet Counter-Strike. Alle skins har en individuel værdi, som Kasper og andre unge drenge køber og sælger hos hinanden. Og dem kan de altså gamble med. Hos Spillemyndigheden ser man ikke de store udfordringer ved skinbetting på de udenlandske gamblingsider. Ja, men min indtryk er jo ikke, at det er så nemt at få unge under 18 at komme til at spille på de her udenlandske hjemmesider. Men en undersøgelse, som vi har foretaget, viser, at hele 98,5% af de unge Counter-Strike-spillere under 18 år har prøvet at gamble med deres skins. Og hele 45% gambler minimum 1 gang om ugen. I en lille familie i Gadbjerg ved Vejle har også Adam på 15 år prøvet at gamble. Han er igennem dialog med forældrene godt klar over, at gambling for unge under 18 er ulovligt. Jeg kan godt se, at det er ulovligt, fordi det er jo også ulovligt at gå ind i et casino. Når du er under 18, og du ikke er voksen, så må du ikke spille det, vi kalder voksenspil, altså hasard til sportsspil, til alle de her hestevedløb, alle de her ting, uafhængig af, på hvilket medie det sker, så må man ikke spille efter spillelovgivningen. Og selvom Adam tænker over aldersgrænsen, er hans far ikke glad for, at han er på den gale side af loven. Det synes jeg principielt ikke om. Det gør jeg ikke. Adam tror dog ikke, der kan ske noget ved at bette på de udenlandske sider, når han er under 18 år. Jeg tror ikke, det bliver straffet på grund af, at det er jo svært at holde øje med, hvad unge går og laver på deres computer eller telefoner. Og han har faktisk en pointe i straffen af de unge. Det fortæller jurist for Aarhus Universitet, Nikolaj Sivan Holst. Vi straffer ikke de personer, som spiller, altså de unge mennesker, som rent faktisk spiller. Og grunden til det er, fordi de her regler er lavet for at beskytte de unge mennesker. Men det er svært at placere ansvaret et bestemt sted. Hos familien Toft er Lars dog sikker på, at man som forældre har et medansvar. Jeg føler, at vi som forældre har en pligt til at sikre os, at vores børn er i gåseøjne i rigtige hænder. Det er alle dem, der sidder og skriver i chatten. Det er sjovt. Og medansvaret kan ligge flere forskellige steder. Også streamer Alexander Senior sidder og better hver eneste dag. Der er en, der har doneret 1000 kroner i dag. Han har 27.000 følgere, der kan se med, når han skyder med skarp bag skærmen. Følgerne er primært under 18 og kan se med på streamingtjenesten Twitch. Jeg synes alle mine seere, det er underholdende at se på, når man ligesom skaber den her adrenalinkick og ligesom gambler en masse penge. Adam gør det. Kasper gør det. Også Alexander gør det. De spiller på udenlandske sider. Og netop de udenlandske gamblingsider er svære at gøre noget ved, mener Jan Madsen fra Spillemyndigheden. Han er dog tilfreds med den danske spillelov. Jeg synes jo, personlig lovgivning er bygget rigtig godt op og tager hånd om de ting, som den skal tage hånd om. Alexander Senior føler ikke, at han bærer en del af skylden. Alligevel modtager han seere ofte gratis skins at bette med. Det foregår gennem udenlandske internetlinks, som han sender. Jeg kan ikke tage ansvar for, om de vælger at gå ind på det link her, jeg giver dem, eller ikke. Jeg ved ikke, jeg kan ikke rigtig styre, om de taber mange penge, eller om de kun bruger den her $1, jeg giver dem. Hvis de selv vælger at gå videre, så vil jeg ikke sige, det er mit ansvar. Det vil jeg ikke, nej. Men det at opfordre til spil på ulovlige sider, som Alexander og andre streamere gør, er også ulovligt. I sidste ende kan Spillemyndigheden lukke ned for deres streams. Men hvis det foregår ulovligt, og burde være omfattet af de danske regler, jamen så vil vi tage fat i den og henstille til dem, at de holder op. Og hvis de ikke gør det til sidst, må vi så indlede en sag mod dem. Alexander Senior er ikke blevet kontaktet endnu, og indtil den dag kommer, fortsætter han ufortrødent. Så kommer nogen og fortæller mig fra myndighederne, spilmyndighederne eller noget lignende, at jeg må ikke gøre det her, det er ulovligt, ellers så får jeg det og det og straf. Så vil jeg også stoppe med det samme. Men jeg har ikke fået at vide nu, at det er ulovligt. Jeg har kun læst om det er ulovligt,
Og jeg har heller ikke hørt om nogen andre streamers, der har fået besked på ikke at skulle gøre det, de gør. Så den dag jeg får noget at vide, så vil jeg også stoppe med det. Hvis man skal stoppe de unge under 18 år i at gamble på udenlandske hjemmesider, så mener Jan Madsen, at der skal et større samarbejde til. Altså, vejen frem er jo samarbejde på tværs af landegrænserne, og der pågår i øjeblikket arbejde nede i EU, ved EU-kommissionen, som prøver at kigge på, hvad kan man have af fælles retningslinjer. Uanset hvilke ændringer, der vil komme ud af et samarbejde i EU om spilleloven, er Adam skeptisk. Jeg tror ikke, det er noget, man kan gøre noget ved, men det er stadig ulovligt, jo. Tilbage i Tjæreborg vil Kasper fortsætte med at bryde spilleloven, også hvis der kommer nye internationale regler. Så fremtiden med gambling ser ikke anderledes ud for ham. Det tror jeg ikke ændrer på noget af det. Jeg tror, jeg fortsætter, som jeg gør nu. Så indtil Spillemyndigheden får fat på udbyderne, ja, så kan de unge drenge gamble helt frit.